Hej Amalie. Kan du huske den her udsigt? Og hængekøjen, kirken, trampolinen, torvet. Vi savner dig og glæder os til, at du kommer hjem, og tillykke med fødselsdagen. Tillykke, Amalie. Vi glæder os til, at du kommer hjem. Virkelig meget. Hej hej. Hej Amalie. Håber du har det dejligt dernede. Jeg kan godt forstå, at du ikke vil hjem. Bliv dernede, så kommer jeg og besøger dig. Der er for fedt i Australien. Og god fødselsdag fortsat. Hej. Hej Amalie. Tillykke med fødselsdagen. Prøv at se ud i det gode vejr. Bare kom tilbage til Danmark. Vejret er det bedste. Hej Amalie. Ha' en god fødselsdag!